Hej og velkommen til. I dag vil jeg vise jer, hvordan vi kan få vores skolebog til den teokratiske skole ned på vores iPad og også bruge den aktivt. Til det formål, der skal vi bruge den app, I kan se, jeg har liggende på min iPad, der hedder Adobe Reader. Hvis man ikke har den, så kan man gå på App Store, og man skal bare søge efter Adobe Reader. Jeg vil også lave et link nede under videoen. Den er gratis. Den har nogle funktioner, som jeg ikke har set i andre PDF-apps, og derfor vil jeg gerne lige slå et slag for den. Den her teknik her skal man selvfølgelig lige afstemme med ens skoletjener, om det er en, som han er tryg ved, at man bruger. Det man gør først, når man har hentet appen, det er, at vi skal ind på hjemmesiden og hente vores skolehåndbog. Vi går ind i Safari. Vi går op under publikationer. Vi går ned under bøger og brochurer. Og så der, hvor der står alt materiale, der trykker vi i den. Og så ligger den der, den teokratiske skole til gavn for kristne forkyndere. Og så trykker vi på søg. Den ligger umiddelbart kun i PDF-format, så derfor trykker vi på PDF-ikoner. Den åbner automatisk i browseren, da det er en PDF-fil. Nu forsvandt det, der stod i toppen der med iBooks og Open i, så hvis vi vil have den menu frem igen, så trykker vi let midt på skærmen. Vi åbner i Adobe Reader, den vi lige har hentet. Så går den ind og ser sådan her ud. Vi har det, som vi kender det fra iBooks, hvis vi bruger det. Den bliver åbnet direkte. Se, det smarte er her, at de felter, man normalt kan skrive i tekstversionen, i den, der hedder en hardcopy, de er aktive i den her app. Så derfor kan vi for eksempel under elevens navn, der kan vi skrive navn. Navnesen. Det der er også er rigtig genialt, det er, at vi kan gå ind her i vejledningsskema. Man kan trykke i indholdsfortegnelsen for at blive trukket videre. Alle de felter her, vi ser, de er aktive. Det vil sige, at vi kan, ligesom vi kan med vores almindelige skolebog, der vil vi kunne skrive en dato i. Vi kan skrive den 10.10.2014. Vi kan sætte checktegn, om vi har lavet øvelsen. Og vi kan selvfølgelig gå hen og sætte en dato i, hvornår vi er færdige. Sådan fungerer skemaet hele vejen ned igennem. Og her under forskellige situationer til søsteropgaverne, der kan vi også gå ind og skrive i alle felterne dernede af. Hvis vi trykker i midten af skærmen, så får vi ligesom i iBooks op til venstre, dokumenter. Den trykker vi på. Jeg har allerede en liggende i forvejen, som I kan se, jeg har kaldt teokratisk skole. Og hvis man gerne vil omdøbe den, så sætter man fingeren på den, trækker til venstre. Og så kan man gå ind i det ikon, der er mellem skraldespanden og kuverten. Trykker man på. Så kan vi kalde den et nyt navn, så kan vi kalde den teokratisk skole håndbog. Omdøb. Så ligger den der. Det var et lille hurtigt tip, og husk at afstemme med jeres skoletjener, om det er noget, han er tryg ved. Indtil vi ses næste gang, så pas godt på jer selv. Hej hej.